Men vi skal jo have afsløret navnet. Ja. Det står jo faktisk herinde. Det står faktisk lige der. Hvad er det lille mand, han skal hedde? Goddag derude, Brisa her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Klokken den er 8.32, og det er vores anden dag som forældre til vores lille søn. Det I godt kan glæde jer til i den her video, som vi ikke nævnte i den første video, det er vores søns navn. Det får jeg at vide lidt senere her i videoen. Så hvis I glæder jer til at høre navnet, så like selvfølgelig gerne videoen. Og det skal siges, at vi er på Hillerød Hospital, hvor vi skal være til i morgen formiddag, cirka middagstid, så får vi lov til at tage hjem. Men nu får I lov til at høre lidt om, hvordan det er gået i løbet af natten, og hvordan det kommer til at gå i dag. Så er der faktisk kommet morgenmad her klokken 8:30 cirka. Kom morgenmaden. Lidt af hvert. Hey. Hey. Er det for nogle to fine fyre? Ja, så fint. Hej, skat. Han ligger bare i sove. Det gjorde han også i nat. Der fik han også lige et par timer her. Ja, I er blevet gode venner. Ja, han har fået for meget fostervand ind i kroppen. Vi prøvede lige at komme op på, ja, hvad er den her? Vugge. Vugge her. Men lige snart han ligger på ryggen, så begynder det sådan at komme op. Så kan han ikke rigtig være i det, så derfor så var han nødt til at komme herover og sove. Ja. Og en lille smule hos mor. Ja. Og når han ligger på ryggen, det er han ikke så glad for lige pt. Det var han i går. Men det har han ikke været så glad for. Men udover det, så har han det godt. Prøv at se, hvor han bare ligger her og sover. Han har det så godt, den lille fyr, hva'? Ja. Yeah. Og der er mange, der gerne vil vide, hvad han skal hedde. Men jeg tænker, at den her video kan lige blive filmet over to dage. Fordi vi skal hjem i morgen. Så meget sker der altså ikke på sådan en hel dag her. Men derhjemme, der har vi op på hylden, der har vi jo legnet navnet op. Så glæder jeg til lidt senere i videoen, så får jeg altså navnet at vide. Et godt navn. Et sødt navn. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Du er begyndt at gå lidt. Prøv at komme lidt over og gå. Er det hårdt? Ja, det gør lidt. Vi strammer lidt i såret, og vi snart har frokost. Jeg har ikke engang børstet tænder nu. Nej, det er jeg ikke. Nej. Jeg har lige været i bad. Det er jeg ikke. Jeg har ingenting. Nej, ingenting. Det er din skyld, lille mand. Det er din skyld, vi ikke har fået noget at spise. Jo, vi har fået mormad. Vi kan være i bad eller børstet tænder. Men du er så fin. Må se, hvor sød han er. Tænk, at vi har skabt ham. Jeg tror ikke rigtigt, det er gået op for os endnu, at vi skal have ham med hjem. Nu ligger han og spræller lidt. Du ligger bare og spræller lidt, lille mand. Husk at gå ind på Instagram, hvor I kan følge med på rejsen, dortlund_. Så kan I se en masse med babyen. Mm. Det bliver nærmest Dortes nye Instagram. Det bliver ham. Men følg med der, dortlund_, så kan du se de to hygge rundt. Jeg er selvfølgelig også med. Kommer til at poste en del med ham også på Brian Brise Instagram. Så kan man også følge med der. Nu glæder vi os også til at komme hjem. Selvom der lige er 24 timer endnu på hospitalet. Vi kan lige give et lille hint til, hvad navnet det er. Vi kan fortælle, at det er på 8 bogstaver, og så starter det med H. Så kan I sidde og gætte lidt. 8 bogstaver, og så starter det med H. I får svaret senere i videoen. Så husk selvfølgelig at like videoen, hvis I glæder jer til at se det. Han er 5 minutter. Han er så nu det. Det har du også gjort godt. Ja, det har vi gjort godt. Han skriger ikke rigtigt. Det kan være, det kommer. Men han skriger ikke rigtigt, men til gengæld så, fordi han ikke kunne ligge og sove en ordentlig nat, så måtte vi jo være oppe lidt. Jeg tog billedet klokken 6:20 i morges. Ja, der sker ikke så meget her på hospitalet. Klokken den er 3:15. Vi har faktisk lige lagt YouTube-videoen op, hvor vi annoncerer, eller hvad man siger, at vi er blevet far og mor, og det stikker fuldstændig af. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har fået så mange visninger på en video allerede, og på Instagram. Det er helt crazy. Nu ligger han herovre ved mor og hygger. Og vi ser lidt Netflix faktisk, for at slappe lidt af, mens han ligger og sover. Så er det dagen efter. Vi filmede ikke så meget mere i går. Jeg trykker lige her igen. Klokken den er næsten 9. Og vi skal hjem i dag om 2-3 timers tid. Nu får vi lov til at forlade hospitalet, og så kommer vi hjem for første gang med vores lille søn. Og ja, navnet får I som sagt at vide, når vi kommer hjem. Men vi glæder os helt vildt, vi skal have pakket værelset her. Der sker ikke så meget her på hospitalet, så vi er også glade for, at vi skal hjem. Men på den anden side, så er det også meget rart at være her, fordi der er sygeplejerske og andre ting. Nu er vi jo nye i det her game, så ja, der er mange ting, vi ikke er helt ved. Men vi føler, at vi stille og roligt begynder at få styr på mange ting, og der kommer jo også sygeplejerske forbi løbende derhjemme, så det ser vi selvfølgelig også frem til. Vi glæder os til at komme hjem og vise ham, hvor han skal bo de næste forhåbentlig mange, mange, mange år. Skal vi til at tjekke ud? Jeg går lige på gang ned til bilen med tingene. Dorte, hun ammer lige en sidste gang her, og så er det altså bare hjem. Så har vi fået pakket bilen og skal have autostolen med op til den lille. Så skal have tøj på for første gang. Så har han bare ligget i bar mave og blæ. Ja, det er lige før du også har tøj på for. Ja, jeg står jo første gang i 2 dage. Ja. Du har slet ikke været udenfor i 2 dage. Nej. Vi skal bare lige hjem, så kan du få noget andet på. Ja, du er så fin, er du?
Ja, en lille bjørn. Tøjet er lidt for stort. Han er måske lidt mindre, end vi havde regnet med. Nu skal nok komme hjem og få noget ordentligt tøj på. Nu skal du holde varmen. Det er 2-3 grader udenfor. Ja. Max 5. Ligger du godt der? Hva? Ja, du gør det. Du er faldet helt i søvn nu. Så er lille mand klar til at komme hjem. Han ligger pakket godt ind. Han ligger bare og sover. Han er 13 år. Hej skat. Så er vi altså på vej ud af hospitalet. Pakket godt ind. Skal han ud og se sollys for første gang? Ja, yeah. Så skal vi ud. Skal du ud af hospitalet, lille ven? Så er han kommet udenfor for første gang i hans liv. Virkelig verden. Ja, yeah, lille mand. Han sover. Ja. Yeah. Det gjort godt. Det du sgu også. Så er vi kommet ud af bilen. Han ligger herovre, man kan ikke se ham der. Har du problemer med at se ham? Så, lille mand, så er vi hjemme. Oi, starter velkommen godt ud. Hjem, ja, velkommen hjem, brud. Lille mand. Velkommen hjem, brud. Ej, han var en god baby. Jeg har bare sovet hele vejen. Der har bare ikke været nogen problemer. Nej, nej, du er så dygtig. Og husk, at man kan se meget mere ind på Dorthes Instagram, Dorthe Lund, _. Hun skal nok poste en masse med ham lille, der kommer selvfølgelig også her på YouTube og på min Instagram, men Dorthe, hun kommer nærmest til at leve sammen med den lille mand. Dorthe er lidt mere tvunget til at bruge tid med ham 24-7 nærmest. Det gør hun gerne. Ja, jeg har en her. Der er godt gang i broderiet i hvert fald, så jeg tror, det er en god blæ, vi skal have skiftet her. Ja, måske ligesom den, vi havde i nat. Ej, den var god. Ej, nu kan jeg godt dufte. Men vi skal jo have afsløret navnet. Ja. Det står jo faktisk herinde. Det står faktisk lige der. Hvad den lille mand, han skal hedde? Det står faktisk herovre. Hamilton. Hans kælenavn, det bliver nok Hammy. Lille Hammy. Lille Hammy. Så kan han selv bestemme senere. Så vi kommer til at kalde ham for Lille Hammy. Men Hamilton, det er altså navnet på vores lille søn. Vores første søn. Der er selvfølgelig flere grunde til, at vi har valgt Hamilton. En af grundene er selvfølgelig, at der ikke er så mange, der hedder det. Vi synes, det er et sødt navn, men der er ikke så mange i Danmark, der hedder det. Vi vil gerne have noget, der var lidt unikt, uden at det skulle være alt for unikt, hvis man kan sige det sådan. Så kan det også siges på engelsk og på nærmest på brasiliansk, på spansk. Det kan faktisk siges på mange forskellige sprog, så man kan bruge det stort set alle steder. Så vi tænkte, det var et meget godt navn. Og nu skal jeg ikke tage æren af at få det på det, for det var faktisk Dorthe, der fandt på det. Ja, det var faktisk Dorthe, der kom med ideen. Hvornår kom Dorthe med ideen første gang? Det var meget tidligt faktisk. Vi fandt ud af graviditeten slutningen af marts, så det er nok noget, vi snakkede om. Snakkede vi om det inden? Vi kan ikke vidste, om han drak. Det ved jeg faktisk ikke. Jo, det gør vi nok. Så har vi holdt fast. Du skal selvfølgelig lige være helt sikker på, at det er det, man gerne vil give. Det er også derfor, vi ikke har valgt at sige noget før nu. Fordi vi lige skulle være 100% sikre på, at det var det navn. Så vi ikke siger et eller andet navn, og så bliver det ikke det. Det her er altså Lille Hamilton. Det er Lille Hamilton. Og en lille nuttede Hamilton. Okay. Ja, han er så fin. Og han skriger ikke så meget. Han er totalt nem lige pt. Så vil han gerne amme en del. Det er i gang om natten, så ikke alt, som, alt for meget søvn. Alle dem, der er forældre, de kan måske sætte sig ind i det. Og man finder nok først ud af det, når man rigtig selv bliver forældre. Det har vi i hvert fald fundet ud af de to første nætter. Det er ikke så meget, man sover. Så kommer vi til vejs ende. Vi håber selvfølgelig, I har nyt at se med. Husk selvfølgelig at like videoen og abonnere på kanalen. Og så fik I altså svaret på navnet, som er Hamilton. Sådan der. Hamilton, som er vores første lille søn, og vi er så glade for. Husk selvfølgelig at gå ind og følge os på de forskellige sociale medier. Min Instagram, Brian Brisse, men også Dorthe Lund _, hvor Dorthe kommer til at poste en masse med den lille. Så kan I også gå ind og følge Brisse FC, mit eget online fodboldhold, hvor I kan se en masse lækkerier med bolden, både for mig, men også for en masse andre, som er med i det her projekt og på det her hold. Så husk, man også at gå ind på briseakademiet.dk, hvis man gerne vil lære en masse forskellige ting med bolden, så er der en masse læringsvideo derinde, hvor du kan lære stort set alt med en fodbold. Så tjek gerne det ud, og man kan også få fat i Brise FC spillersæt, hvis man har lyst til det. Ellers så nyd dagen, ha' det godt, og så ses vi bare i den næste video. Hej. Det står faktisk lige der. Hvad den lille mand, han skal hedde? Det står faktisk herovre. Hamilton.